Når jeg strikker mønster her og skal strikke et stykke med mange masker i mønsterfarven, så for at undgå at bundfarvens tråd bagpå bliver alt for løs, så bliver jeg nødt til at låse den fast. Og det gør jeg cirka for hver 4. og 5. maske. Måske nogle gange er man nede på 3. Det bestemmer man lige selv. Når jeg skal låse bundfarven, så gør jeg det, at jeg strikker ind i masken, jeg skal strikke. Jeg går over begge tråde. Jeg går under begge tråde. Og så tager jeg mønsterfarven med tilbage. Og det er vigtigt at stramme bundfarven godt. Og så har jeg strikket den. Her kan I så se, at min bundfarve er blevet låst under mønsterfarven. Så strikker jeg videre med mønsterfarven. Så strikker jeg 3 masker. Og så låser jeg igen. Og jeg låser ved at gå ind i masken, går over begge tråde, under dem, tager mønsterfarven med tilbage. Og hvis jeg synes den lige bliver løs, så strammer jeg til, og så strikker jeg videre med mønsterfarven. Hvis I så ser her bagpå, så kan I se, at mønsterfarven nu er blevet låst 2 steder. Så nu er der ikke nogen lange tråde, som man kan få fingrene i, når man strikker sådan et mønster, og der også vil blive meget løse bagpå.